Jeg er økonomisk uafhængig, og jeg vil have en samlet aktieportefølje på plus minus 10 millioner kroner. Daniels pengebog. Daniels bagekursus og Daniels paddelkursus og Daniels ridekursus. Sådan. Journey lige er lidt længere, så der er mere enjoyment. Ja, det er det. Processen er målet. Ja, præcis. Processen. Min værste frygt, det er at nå mine mål for hurtigt. Det er virkelig noget, jeg har lært af Jim Carrey. Se interviews med ham. Det er det samme med cykelrytter og sådan noget. Når man så vinder Tour de France, hvad skal man så, eller NBA fodboldspillere? Det der med. Der skal være noget at se frem til. Jeg vil bare ikke miste ilden. Hej, og velkommen til, eller tilbage til dagens pengetips. Det er den 11. september 2025, og du sidder og ser den her video, som jeg optager med gode kammerat Kasper, a.k.a. økonomichefen her, 3 år før faktisk. I dag, der kan du høre, hvordan at jeg forestiller mig, mit liv ser ud i dag, hvor du sidder og ser videoen. Og til det der er altså Kasper med til at hjælpe mig med at prøve at gennemgå 6 forskellige elementer af mit liv, hvor jeg først og fremmest vil lige prøve at reflektere lidt tilbage og se på, hvordan var mit liv faktisk for 3 år siden, for lige at komme ind i den her tankegang med, hvor meget der faktisk skal ske på 3 år. Og så vil du i løbet af de næste 10, 15, 20 minutter i den her video høre, hvordan jeg forestiller mig, at mit liv er om 3 år. Der kommer til at ske rigtig mange ting, så det glæder mig til at fortælle lidt og reflektere lidt over. Og hvis du synes, det lyder lidt skørt, hele det her koncept, så er det muligvis, fordi du ikke har set, at vi har lavet en video lignende den her, hvor det bare er 1 år frem og 2 år frem, og det her det er så den, der går 3 år frem. Så hvis ikke du har set dem, så kan jeg anbefale lige at smutte ind og se dem først, inden du ser den her, fordi nogle af tingene kommer måske til at bygge oven på hinanden, kunne jeg godt forestille mig. Men jeg vil starte med at spørge dig, Daniel, hvordan har din arbejdsmæssige situation udviklet sig de sidste 3 år, og hvordan ser du dig selv om 3 år? Ja, det er jo ret vildt, hvad der er sket på de seneste 3 år. I 2019, for 3 år siden, der sad jeg som product owner i en mindre startup inden for health tech. Sad der og var projektleder for udviklingsholdet og havde lige købt bolig. Og Daniels pengetips, det var der ikke noget, der hed. Og Daniels investeringskursus, som jo er min primære beskæftigelse den dag i dag, det var der heller ikke noget, der hed. Så min arbejdsmæssige situation har ændret sig rigtig meget fra at være traditionel lønmodtager 8-17, eller hvor mange timer jeg nu arbejdede, til at blive selvstændig, til at blive YouTuber, til at drive min egen virksomhed. Det vil jeg stadigvæk gøre om 3 år. Når du sidder og ser det her, så følger du med her på Daniels pengetips. Formentlig stadigvæk Danmarks største økonomi YouTube. Måske. Lad os se. Jeg vil i hvert fald have over 100.000 subscribers. Det kan du se lige hernede under, og hvis du ikke er subscribe, kan du også trykke på subscribe. Du tror ikke, du er blevet overhalet af økonomichefen? Lad os se. Det kan vi jo snakke om i den næste video over på din kanal. Men så skal du i hvert fald til at sætte farten op, jo. Det er rigtigt. Så jeg har over 100.000 subscribers her på min YouTube-kanal. Den vil stadig være live. Det vil stadig være min lille passion, det der startede det hele op. Selvfølgelig vil jeg stadigvæk fortsat bruge det meste af min tid på at drive mit investeringskursus med 10.000 medlemmer. Det kan også være, at du er del af det. I dag der har jeg været i gang 1,5 års tid med mit kursus og har 1.400 medlemmer deromkring. Og om 3 år, der vil vi altså være på de 10.000 medlemmer i Daniels investeringskursus. Og det vil være det, som mit arbejdsliv det primært drejer sig om. At stadigvæk drive det her kursus, som jo vil være meget større og indeholde en masse nye ting, fordi der er ikke rigtig nogen begrænsninger på, hvor dybt og hvor bredt ikke bare et investeringskursus, men et økonomisk kursus kan indeholde. Det er både aktier, obligationer og boligkøb og kryptovaluta og skat og alle mulige ting. Og det kan ligesom blive nærmest uendeligt bredt og uendeligt dybt, og der kan ske så mange forskellige ting. Så det vil være det, som mit arbejdsliv kommer til at dreje sig omkring. Jeg vil sandsynligvis stadigvæk have en hjemmekontor og så videre, have en fri arbejdssituation, nok med lidt flere ansatte, kunne jeg forestille mig, og sandsynligvis også måske nogle ansatte til at administrere de ansatte. Ja. Jeg synes, det er fedt, det du siger med den uendelige dybde og bredde. Altså sådan er det jo, sådan er det jo ikke kun med økonomi og investering, sådan er det jo basically med alle emner i verden. Så hvis man interesserer sig for det, så kan man i princippet bruge hele sit liv på at grave sig dybere og lære mere i bredden også. Altså
hele verden har uendelig dybde inden for alle emner. Ja. Så det er bare med at komme i gang med de ting, man interesserer sig for, fordi man kan aldrig blive færdig. Man bliver aldrig færdig, og det er også der, jeg kan mærke, sådan, at jeg sammenligner lidt, da jeg lavede sådan mit første udgave med kursus. Det var sådan ligesom et bachelorprojekt på en eller anden måde. Det tog ikke 3 år godt nok, og nu har jeg lavet et nyt kursus, 2.0, og på det her tidspunkt har jeg sikkert lavet en hel masse nyt, men jeg kan hele tiden lære nyt, og det er, sådan, det er virkelig det, som jeg godt kan lide, det er at lære nyt, og det er at give det videre og gøre tingene simpelt og undervise og give værdi til andre. Og det har jeg bare nogle rigtig gode platforme til at gøre på, både min kursusplatform og også selvfølgelig de her sociale medieplatforme. Så det er mit arbejdsliv om 3 år. I 2025, jeg er 30 år gammel. Dagens investeringskursus, dagens pengetips, det vil stadigvæk være det, som jeg arbejder, fordi det er min passion. Det er det, jeg elsker at lave. Så du er allerede på vejen mod passionen, eller i gang med din passion? Og jeg er i gang med min passion, og jeg vil gerne dele den med flere. Ja, fedt. Hvad så med det økonomiske aspekt? Hvordan tror du, din økonomi den kommer til at se ud om 3 år? Eller hvordan ser den ud? For nu må du hellere fortælle dit fremtidige jeg, hvordan den egentlig ser ud. Det er jo ret vildt, når jeg sidder og ser den her video her om 3 år, 30 år gammel, økonomisk uafhængig, og kigger tilbage på for 3 år siden i 2019, hvor jeg havde en aktieportefølje på, der lige var omkring de 100.000 kroner. Jeg havde selvfølgelig lige haft solgt en del af mine aktier kort tid forinden i 2019 for at købe et hus. Men så på sin vis i 2019 startede jeg sådan min aktieportefølje op på ny og havde her 100.000 kroner investeret. I dag i 2022 har jeg cirka 3,8 millioner, og i 2025, når du ser den her video, når jeg er fyldt de 30 år, jeg er økonomisk uafhængig, og jeg vil have en samlet aktieportefølje på plus minus 10 millioner kroner. Jeg satser på, at jeg har omkring 4 millioner kroner privat og 6 millioner kroner på min erhvervskonto. Plus minus 10 millioner? Vil det sige, at den kan være minus 10 millioner? Nej, altså sådan 10 millioner plus minus. Okay. Og hvad man så plus og minus? Plus og minus hvad? Det er måske 2 millioner, okay. Kunne jeg forestille mig. Alt afhængig af markedet og hvordan det går med mine forretninger og så videre. Det er jeg glad for at høre. Og selvfølgelig også, hvor mange af de penge, jeg eventuelt har for eksempel brugt til sådan noget som udbetaling på bolig, som vi måske kommer til om lidt, men altså det er egentlig sådan den økonomiske situation ud på investeringssiden. Jeg satser på, at jeg stadigvæk vil kvæg min arbejde som selvstændig, kunne trække løn ud til topskatten, der vil kunne dække mine almindelige udgifter, investere eventuelt overskud privat og erhvervsmæssigt. Og ja, det er jo også, altså det er, jeg ved ikke, det er lidt surrealistisk. Sådan, i hvert fald hvis jeg tænker 3 år tilbage, der var lønmodtager, havde 100.000 i aktier, og måske omkring det samme i banken i kontanter, og tjente dengang 45.000 kroner i måneden som ingeniør. Så havde jeg en del år, hvor jeg ikke tjente så meget, da jeg startede op som selvstændig. Men jeg tror, den gang i hvert fald, der havde jeg aldrig forestillet mig, at jeg ville sidde med 10 millioner kroner som 30-årig. Det ville jeg måske ikke engang have gjort for 1 eller 2 år siden. Bare de sidste 3 år for dig, de er gået meget, meget stærkt. Ja. Altså, der har virkelig været ekstrem udvikling på mange fronter. Ja, jeg har jo været super, super heldig med, at de projekter, som jeg har valgt at give mig et kast i som selvstændig, at de har båret så meget frugt, som de har. Det er jo ikke sikkert, at de vil fortsætte med at gøre det. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at sikre, at de gør det. Og så begynder den her renteeffekt så småt at have en effekt på mine investeringer, men det er stadigvæk meget tidligt, også om 3 år. På det tidspunkt har jeg investeret i 10 år, cirka. Lidt over 10 år har jeg investeret i. Men igen, min sådan rent økonomiske situation, den er også, at jeg pt. Som min sådan samlede indtægt hver måned, den stiger bare. Så rigtig mange af de penge, jeg investerer i aktiemarkedet, det er også nye, friske penge. Så mange af de penge, for eksempel, jeg havde 100.000 for 3 år siden, og det er jo ikke, de 100.000, de er jo ikke vokset til sindssygt meget i 2025. Men jeg ser frem til at være økonomisk uafhængig og nå den målsætning, og dermed kunne købe min tid til at arbejde på de projekter her, som jeg brænder for. Man skal jo starte et eller andet sted, så det er svært at starte med mere end 100.000 for eksempel. Altså, man er ofte nødt til at starte med meget mindre end 100.000. Så det gør jeg også i 2015. Ja, det vigtigste er simpelthen at komme i gang tidligt, og så komme i gang med det, man nu engang der passer til den økonomi, man har på det tidspunkt. Ja,
100% igen. For 3 år siden havde jeg ikke forestillet mig, at jeg kunne være her, hvor jeg sidder i dag, og i dag sidder jeg og forestiller mig om 3 år, og nu glæder jeg mig bare til at se om 3 år, om min forestilling den er helt forkert, eller hvad. Det bliver super spændende at finde ud af. Det bliver også spændende at finde ud af, hvor du bor henne om 3 år. Fordi nu bor du jo her i huset lige bag os. Jeg tror, at sandsynligheden for, at vi stadigvæk bor her, er mindre. Som sagt vil jeg rigtig gerne ind på boligmarkedet, så om 3 år, der har jeg og min familie nok købt vores drømmebolig, købt vores hjem, som ligesom skal danne rammerne for vores fremtidige familie og opvækst af børn osv. Det ser jeg mig, at jeg sidder i den bolig om 3 år som 30-årig. Der er der sparet penge op i økonomien til at lægge en udbetaling, og der er formentlig kommet en del sikkerhed på den front, også efter en masse år med en masse arbejde og en masse rejser, og så måske begynder at komme lidt mere fokus på andre fronter. Så drømmeboligen, jeg glæder mig jo rigtig meget til at have en bolig med pool, måske. Altså spillet eller vandet? Vandet. Okay. Ej, det ved jeg ikke. Det kommer an på, om drømmeboligen kommer til at ligge i Danmark eller udlandet. Det er svært at sige, når jeg sidder om 3 år, om det er i Danmark, der er købt hus, eller et andet sted i verden. Det kunne også være en mulighed. Interessant. Ja, men du bliver nødt til at gætte nu, fordi når vi ser den her om 3 år, så er vi nødt til at kunne evaluere, om dit gæt var rigtigt eller forkert. Så er huset i udlandet, eller er det i Danmark? Jeg tror om 3 år, der sidder et rigtig, rigtig fint og dejligt hus her i Danmark. Og det har det skal have. Det er ikke nogen luksusvilla, men det er et dejligt, hjemligt, hyggeligt hjem, som kan danne en god og dejlig opvækst for min familie. Netop for din familie. Fordi hvad er det, der er med din familie? Hvordan tror du, den ser ud om 3 år? Jamen, der håber jeg meget på, at der kan jo ske rigtig mange forskellige ting, men jeg satser meget på, at min familie ikke bare vil bestå af min kæreste og jeg, men også af et barn og en hund. Jeg glæder mig rigtig meget til en hund. Jeg glæder mig også rigtig meget til et barn. Men det tror jeg, det vil ligesom være mere... der vil være en familie. Hvornår kalder man noget en familie? Der vil være en familie, der vil være børn. Der vil være... det kan være, at vi er blevet gift til den tid, måske. Så der tror jeg ligesom, at med 30 år, der træder vi ind i et nyt kapitel. Et nyt årti. Gå ud af 20'erne, gå ud af den her... Jeg vil selvfølgelig stadig være rejselysten og så videre, men der tror jeg, der... Og ung. Det var også... Men jeg vil stadig være ung. Ja, man er ikke ung, når man er i 30'erne stadig. Ja, det ved jeg ikke. Er man ikke gammel der? Eller? Ja. Det må cross ved 35. Ja, så det tror jeg bestemt, at... Og det er også nogle af de ting, jeg har set frem til. Det ser jeg meget frem til. Jeg er en stor familieperson, og det er også mange af de årsager til, at jeg vælger at investere og vælger at gøre de ting, jeg gør. Det er netop så, at jeg kan have meget tid med min familie også, når jeg bliver ældre, og ikke skal være tvunget i et hamsterhjul, og ikke være stresset, og ikke se mine børn vokse op osv. Så det ser jeg frem til, at det kapitel, det startede her om 3 år. Apropos hamsterhjul. Nu siger du hamsterhjul. Det er jo tit det, man forbinder med det modsatte af fritid. Ja. Men hvad så med fritid? Hvordan har det udviklet sig, din fritid, de seneste 3 år? Hvad tror du, der kommer til at ske? Jamen, jeg vil rigtig gerne være en stor og signifikant del i opdragelsen og opvæksten af både mit barn og min hund. være sammen med dem, og stadigvæk selvfølgelig kunne nyde at rejse. Det vil jeg nok gøre en hel del, men jeg kan jo stadigvæk også tage mit arbejde med mig, så det er jo på sin vis, rejser kan både være fritid, og det kan være arbejde. Men ja, der vil nok komme de her projekter ind i min fritid, både med barn og med hund og med bolig. Det vil nok være der, hvor min fritid meget går til, men hvor at jeg stadigvæk vil kunne have tiden og overskud til at kunne løbe og træne og dyrke de ting, som nu er vigtige for min mentale og fysiske tilværelse, fordi jeg netop har sat mig i den her situation, hvor jeg ligesom selv er herre over mit arbejdsliv, og formentlig vil have en del dygtige og dejlige folk, der også hjælper med at ligesom holde mine forretninger kørende, og jeg i mindre grad laver alting selv, som jeg
for eksempel PT gør med den her YouTube-kanal. Jamen, jeg tror, der vil være mange derude, der er imponeret over, at det at passe børn, det tæller med i fritid. Det er alligevel imponerende. At der tror jeg, der er nogen... Det kommer også sammen i hvilken alder og så videre. Nu, det ved jeg ikke. Ja, der er i hvert fald... Jeg ved i hvert fald ikke, om jeg ser det som fritid. Eller om det bare er et andet arbejde. Ja, jeg tror, der er meget arbejde forbundet med det. Bestemt. Ja. Men ja, det bliver så mærkeligt at se en miniudgave af sig selv her i verden. Ja. Kommer de der og siger, jeg vil have investeret min børneopsparing. Hvorfor har du ikke købt DTF'er? Far, hvorfor har du ikke skatteoptimeret ordentligt på mine depoter? Jeg har da gjort, hvad jeg kunne. Ja, det bliver dejligt. For at lige at runde det hele af, det er jo utroligt spændende det her. Jeg glæder mig til at se, om hvad der går i opfyldelse af de her ting om 3 år. For at runde af, så synes jeg lige, vi skal høre, om du har nogle nye projekter, som du regner med vil være enten i gang eller færdiggjort om 3 år. Ja, altså jeg tænker jo netop, at projekt familie, projekt barn, projekt hund vil være færdiggjort. Eller i hvert fald eller færdiggjort. Check. I gang. Det er jo ligesom nogle nye projekter i hvert fald, som vil træde ind i mit liv på det her tidspunkt. Og ellers er sådan meget, at man skal nogle gange passe på med at spille på for mange heste. Så det er ikke fordi, at jeg tænker det. Så skal jeg have Daniels bagekursus og Daniels paddelkursus og Daniels ridekursus og sådan. Det har jeg ikke tænkt mig. Du er ellers god til alle de ting. Jeg ved ikke med at ride, men i hvert fald at bage og paddle er du da god til. Måske kunne det være, at jeg på det tidspunkt, en tanke jeg får lige nu, altså måske har fået så meget erfaring med at skabe pengetips og skabe kursus og uddanne og undervise andre, at jeg det kommer jeg bare lige på nu. Det kunne faktisk være sjovt at altså hjælpe andre i gang med at gøre det samme. Altså skabe kurser og sådan hjælpe folk med at kunne. Fordi nu kan jeg se, hvor meget værdi viden kan gøre for folk, og kunne hjælpe andre med at kunne give værdifuld viden ud til andre. Det kunne måske være et nyt projekt, at jeg... Daniels kursus. Jamen, eller sådan at blive mentor, eller sådan for andre begynder at give mere igen på den måde. Men ellers tænker jeg jo primært, at jeg vil drive mine forretninger sammen med team og ansatte, jeg måtte have til den tid. Og forhåbentlig, hvis min første bog er blevet en succes, det kan være, at jeg skal skrive en ny bog også. Jeg kan rigtig godt lide generelt bare at skabe ting, sammenfatte ting, gøre ting simpelt og forståelige for andre, som måske en bog mere, og så vil jeg også rigtig gerne, og har også en succesfuld podcast, Daniels Pengesnak. Fedt. Ja, hvor jeg kan snakke med inspirerende mennesker, som dig og andre, komme ind i studiet derhjemme og få en god snak omkring økonomi og drømme og mål. Det gad jeg ret godt. Jeg vil i hvert fald gerne komme ind i content. Den. Jeg vil gerne komme ind til noget pengesnak. Ja, det er jo også en stor kanal. Det er jo kun større og større podcast. Det er jo det, alle laver efterhånden. Og det vil jeg da også gerne kunne byde endnu mere ind i den niche og kunne bidrage med det, som jeg nu kan bidrage med. Så Daniels Pengesnak, Daniels Pengebog. Hvis den hedder det. Ja. Daniels Pengebog. Så mangler der bare Daniels Pengehus. Ja, så skal teglstenene være pengesedler. Daniels bog, pengetipsbog. Ja. Så det vil nok det vil være de nye projekter. Så overordnet set, jeg glæder mig faktisk til at blive gammel. Jeg glæder mig til at blive ældre. Jeg glæder mig til at kunne skabe mere værdi for folk. Jeg glæder mig til at kunne få endnu mere frihed selv. Jeg glæder mig til at kunne skabe min familie. Jeg glæder mig rigtig meget også til at kunne købe og flytte ind i min drømmebolig. Så de næste 3 år bliver super spændende. Der er sket helt vildt meget de seneste 3 år, men de næste 3 år kommer der til at ske eksponentielt mere. så det glæder mig faktisk rigtig meget til at... Det håber vi på. At sidde i mit nyt hus, og sidde med hund, og sidde alt muligt, og se den her video om 3 år. Så ja, tak fordi du også er med. Ja, tusind tak, og tusind tak til dig, Daniel, fordi du stiller op til det her interview her i dit eget hjem. På min egen kanal. På din egen kanal, ja. Det var så lidt. Du siger bare til, hvis jeg skal komme en anden gang. Du kan faktisk hjælpe mig over på min kanal, hvis du vil hvis vi bytter rollerne. Lad os gøre og så det. Du interviewer mig om mit liv. Det gør jeg. Skal vi gøre det? Lad os gøre det. Så kan I se den video over på Økonomichefen nu, hvis I klikker hernede. Linket herunder. Lad os se, hvor Kasper er, når han er
47... Nej, hvad? 30? Det finder jeg ud af over den anden video. Yes, det er sådan der. Det er så fedt, at det er altid cliffhangeren med den alder. YouTube tror, du vil synes om den her video. Klik ind og se den nu, og lær mere om mit investeringskursus på dagenspengetips.dk.